godt? Åh, shit. Nå, vi skal fortælle en masse om mig selv. Jeg er udlært bygningsmaler, og fik kun 4 år for det. Ej. Nå, jeg er udlært bygningsmaler. Jeg kan huske det værste, det var det der med de der sjove kommentarer, der skulle komme til maler, ikke? Det kan huske en dag, hvor jeg sidder i bussen med min malertøj på, og så sætter der sådan et, nu vi kalder hende ulækker, autonom pige ved siden af mig. Med piercinger i hele krøden og sådan en We Miss Jagtvej t-shirt. Og så siger hun, undskyld, du eller undskyld. Jeg troede malingen skulle på væggene, og ikke på tøjet. Så ja, det var da virkelig sjovt, autonom pige. Så jeg har lavet sådan en syvværelses luksuslejlighed på Jagtvej 67. Hvor bor du henne? Så spørger hun sit tyggegummi sådan ud i skødet på mig, så sagde jeg, det synes jeg er noget pjat. Bare smid affald i mit skød. Så kom hjem til mig, vi åbner sådan en mega losseplads til siden af, hvor jeg bor. Så. Anders han var inde på det der med gennemsnitsliv, eller det var det ikke, men jeg mangler lidt en overgang til den joke der. Men den er jo cirka 70 år, men i Sydhavn, hvor jeg kommer fra, der er gennemsnitslivet for en mand kun 61. Det synes jeg er virkelig uhyggeligt at tænke på. Specielt fordi min kæreste er 60 nu, ikke? Det er sådan, Jeg har lige flyttet, så ikke så mange penge i øjeblikket. Der kommer altid en masse uforudsete udgifter, når man flytter. Også fordi jeg skulle have helt nye hvidevarer, fordi dem ville mine forældre gerne beholde. Og så løber det bare hurtigt op. Hvorfor skal det være dyrere for voksne at rejse med offentlige transportmidler? For vi er vel i realiteten enige om, at 5 voksne fylder lige så meget som 5 skrigende, råbende, stinkende og super irriterende pensionister. Jeg har en veninde, der knaller med håndværkere for at få lavet ting i hendes lejlighed. Der var en, der grinede lidt op. Er det dig? Men det er fandme rigtigt. Hun knipper med håndvask. Prøv at høre, hendes håndvask ude i køkkenet var gået i stykker. Hun ringede til en VVS'er. Hun havde ikke nogen penge. Da han havde lavet vasken, sagde hun, hvor der er noget fis. Og det gad han åbenbart godt. Og så skred han uden betaling, eller... Altså... Ja, vi kan sige, hendes tegnbog sidder her. Skal vi sige det? Okay. Og jeg kom bare til at tænke på, at det er jo pisse smart, mand. Det er pisse smart. Det er virkelig smart, det der koncept med at knalde med folk, bare for at få lavet ting. Så da jeg skulle flytte for nylig... Jeg siger, at sådan nogle flyttemænd kan tage fat, altså. Og vi i aften, så starter Vild med Dans igen. Jeg synes, de skulle lave det program om. Jeg synes, de skulle lave et program, der hedder Vild med Blowjobs. Mennesker falder ned på knæ og endelig giver noget tilbage til befolkningen. Vicky Berlin, nu en deep throat. Kom så, Vicky. Hvad siger du til det, Lars Holm? Åh, det kunne jo være lige meget. Robert Hansen ville jo vinde alligevel. Lød jeg lidt bedre der? Men man skal jo være kendt, fordi så får man jobs. Det er jo sådan, det er. Og jeg er også blevet kendt, har jeg fundet ud af. Det er så fedt. Fordi så bliver man ringet op og spurgt, hvad med ting. Og jeg er også blevet ringet op, endelig. Og spurgt, om jeg vil til Afghanistan. Det vidste jeg ikke helt, om jeg skulle tage personligt til at starte med. Man kan jo tydeligvis se, at jeg er et produkt af en au pair-tur, der er gået galt. Men jeg vidste ikke, jeg var så hadet. Men jeg er som sagt udlænding. Jeg bor inde på Nørrebro. Jeg har fundet ud af via medierne, vi har åbenbart mange perker inde, hvor jeg bor. Og jeg tror godt, jeg ved, hvem det er folk, de snakker om, når de siger perker. Jeg ved bare ikke rigtigt, hvor grænsen går. Jeg ved ikke, hvornår det er, man kan tillade sig at gå ned ad gaden og sige, hey perker, velkommen til landet. Jeg ved ikke, om dem fra Polen er med. Det er ikke sådan, at man kommer til Danmark, så får man en pjæse. Velkommen til landet, du er her med perker. Så vidste man i mindste, hvilken gruppe man hører til. Og jeg aner ikke, om jeg selv er perker. Jeg vil bare gerne være med. Og det siger jeg, fordi altså, jeg er ikke født i Danmark, og jeg er heller ikke opvokset her i Danmark. Men mit problem det er, at jeg kommer ikke fra et af de der populære, moderigtige forhatte lande.
Så min konklusion, det er, at jeg er Gucci-perker. Og jeg forstår det et eller andet sted ikke, fordi inden min kone og jeg vi blev gift, der havde vi sgu ingen problemer. Vi har begyndt at eksperimentere med, ja, min kone havde blandt andet foreslået analsex. Og ja, det er bare ikke lige mig. Altså, jeg har det lidt med analsex, som jeg har det med spinat. Hvis du er blevet tvunget til at få det som barn, så er det ikke fedt at få som voksen. Mine venner, de kalder mig for Klunke. Hvilket har det ubehagelige faktum, at jeg har usandsynlig lange løgne, mine damer og herrer. Det er helt overdrevet. Det er lidt svært at se lige nu, men så har jeg også taget en Lotte-koncert på her i aften, så det hjælper lidt på det. Men jeg ved, at der sidder flere fyre hernede med en ordentlig hængepose, og det er jo et problem for os, fordi det er jo ikke en muskel, vi kan træne op. Det har det ikke. Jeg har været inde i motionscenter. Jeg kunne sgu ikke finde nogle maskiner, der var velegnet til boldtræning, vel? Så jeg smuttede igen. I går, der var jeg i sauna. Det var super lækkert. Så da jeg rejste mig, der sad min ene testikel fast i rillerne i saunabænken. Normalt kan jeg ikke synge opera, men det her lykkedes mig faktisk rimelig godt, ikke? For satan! Så tro mig, de lange damer. Det er helt overdrevet, altså. Sidste uge, der gav jeg min kæreste en mavebooster, mens jeg tog en bagerfra, ikke? Sådan der. Så får jeg den der. Man kan vel med et pænt ord sige, at jeg har et meget afslappet ansigt. At jeg spænder samtlige muskler i mit ansigt lige nu for at se sådan her ud. Det bliver ikke bedre. Og jeg ryger ikke hash. Jeg tør slet ikke ryge hash. Jeg er bange for, at mit ansigt falder af. Men jeg synes også samtidig, det er meget fedt, fordi at jeg har et ansigt, der gør det utrolig nemt at se, hvordan mit skelet ser ud. Det kan jeg godt lide. Det er meget fedt. Så graver de mig op om 100 år og kigger på mig og tænker, nå, han har da holdt sig godt. Jeg stener tit en del hver dag for ligesom at fordrive tiden med et eller andet. Og sidst tog jeg en IQ-test. Det var meget dumt. Ikke fordi jeg er dum, men fordi jeg ikke fattede en meter af det overhovedet. Altså det første spørgsmål, jeg er helt sat af, fordi det var baseret på figurer. Så er jeg helt sat af, når det ikke er rigtige spørgsmål. Første spørgsmål, hvad mangler her? Så får man et billede af fire blomster med forskellige farver og sidder og tænker, er det en vase? Jeg har faktisk været gift i 6 år. Det synes jeg fortjener et lille bifald. Jeg kan godt lide ægteskabet. Det giver noget tryghed, et godt venskab, men børn... Jeg skal ikke have nogen børn. Det kræver tid, penge, overskud. Der har jeg forklaret min kone, hun forstår. Det er så lidt svært for min 4-årige datter at forstå det, men... Nu bliver hun en storesøster om en måned, så må hun ikke fatte det der. Jeg var til sexmesse i Valbyhallen i år. Erotic World 2008. Jeg blev smidt ud. Nå, men det var altså ellers dejligt. Jeg stod op ved stor scene og så på strip. Og der var nogle lækre trunter, der dansede rundt deroppe. Altså. Og på et tidspunkt siger announceren så, mine damer og herrer, tag rigtig godt imod vores næste erotiske danser. Misty Fisty. Et kunstnernavn, hun vel har fortjent ved at medvirke i over 300 fisting-film. Mine damer og herrer, her kommer hun. Fistfucking dronning. Giv hende en stor hånd. Samfundstjenester, det kan jeg heller ikke respektere. Hvad fanden er det for noget fis? Man har lært noget kriminelt, så kommer politiet op og siger, du har lært noget kriminelt. Vi synes ikke, det er slemt nok, til du skal i fængsel, men du skylder sin tjeneste. Ej, for satan, det er mit værste mareridt. Hold da kæft. Fordi når man kommer ud i samfundstjeneste, så kommer man ud og laver et job, som nogle andre mennesker rent faktisk går og laver til daglig. Det er deres stilling, det er deres dagligdag. Det siger kraftedeme også noget om ens job, det stinker, når det man går og laver til dagligt, det er noget, nogle andre mennesker bliver sat ud i som straf. Er der nogen fynboer herinde i aften? Prøv at klappe en gang. Det er så sødt, I står ved det. Jeg har lidt svært ved at tage fynboer seriøst. Og det har ikke engang rigtig noget med jer at gøre, det er bare jeres sprog. Det er fordi, jeg kan fortælle med en historie. Altså, her forleden i byen, der var jeg ved at få tæsk, tro det eller ej. Der var en meget stor fyr, der syntes, det var ret nederen, at jeg lagde an på hans kæreste. Og som jeg forklarede ham, så var det egentlig med meget god grund, fordi hun virkede ret billig. Det var selvfølgelig en skræmmende oplevelse, fordi han stod der 2 meter høj og skaldede og med kæmpe tatoveringer op af hans kæmpe store overarm. Men så åbnede han munden, og så døde den stemning ligesom. For der er ikke noget skræmmende i at høre sådan et, prøv at høre, Marker, når du lægger an på min kæreste, så får du flag, ikke? Nu holder du op med at fnise, ellers så falder der branden i, og det er tungt. Det kan jeg ikke tage seriøst.
Jeg har rejst rundt i Danmark, og det er lige meget spændende. Jeg har været i Jylland. Er der nogen fra Jylland herinde? Der er rigtig mange i Jylland. Jeg har intet imod Jylland. Jeg synes, det er et ekstremt gennemført koncept. Og når man rejser rundt i hele Danmark, der opdager man faktisk, at der er ikke markant forskel på menneskerne i storbyen og i provinsen. Altså, de er meget ens, de går i det samme tøj. I provinsen kan de bare ikke passe det. Og jeg var til Skanderborg Festival, og det er egentlig meget sjovt, men det var ikke lige så vildt som første festival, jeg nogensinde var til. Det var i gymnasiet, og til Roskilde Festival, og det var dengang, hvor ens primære opgave i livet, det var at fylde ens læme fuldstændig op med alkohol. Det var lidt vildere, det vil jeg sige. Der væltede jeg rundt. Jeg var dog ikke en af de der forfærdelige typer, der endte med at ligge inde i et eller andet telt og have sex med en anden tilfældig person. Nej. Jeg lå udenfor. Alene. Og klynkede og var faktisk så beruset, at jeg forsøgte at snærve med en pløk. Så har jeg ellers forsøgt i løbet af sommeren at sætte mig ind i forskellige ting. Jeg interesserede mig ret meget for den mandlige seksualitet, og jeg læste et sted, at når manden er et foster og ligger inde i morens mave, der kan han faktisk allerede på det tidspunkt med sine helt uudviklede stumper af arme rent faktisk bøje sig ned og stimulere sin penis og få erektion. Og det, synes jeg, siger alt om den mandlige seksualitet. Altså selv når vi endnu ikke er mennesker, når vi bare er en form for dej, så kan vi stadig lave et eller andet med vores lille tissemand. Og jeg synes, det er noget, I skal huske næste gang I møder et kommende forældrepar, og de stolt tager jeres hånd og placerer den på en gravide kvindes mave og siger, mærk hvor han sparker. Nej, det gør han ikke. Jeg vil nødig være sådan en gammel brokrøv, og jeg vil nødig være sådan en gammel mand, men jeg er jo altså efterhånden kommet op i en vis alder. Jeg er lige ved at være der, hvor jeg får et brev fra kommunen og siger, så er det i cardiganen og på med tøflerne. Du skal på et kursus næste uge, hvor du lærer at drikke gammel dansk og sige, ah, bagefter. I stedet for, som normale mennesker gør det. Og det er noget lort. Så det fucker dig lidt op, og man vil gerne være positiv. Og jeg vil så nødig være sådan en af de der gamle mennesker, også der kommer med dårlige råd til unge mennesker. Kender I ikke dem? Hylende, elendige råd, altid sådan noget videre. Du kan, hvad du vil. Hvis bare du bærer viljen i dit hjerte, det kan du alt. Gør mig en tjeneste. Hvis I møder en af dem, så kig dem sådan benhårdt lige i øjnene, og så lav denne her. Hvad så, spasser? Jeg er virkelig træt af de der modebøsser. De der Ole Henriksen, Uffe Buchard, Dennis Knudsen, luk nu røven. Jamen for fanden, det de gør, det er jo, at de tager egentlig helt igennem velfungerende heteroseksuelle mænd, og så laver de dem fuldstændig om. Men altså, de kommer der med deres øjenbrynsplukkeri og intim barbering og strøgne skjorter, og nu skal vi lave fin mad og sætter deres lejlighed i stand og polerede negle, og hvad fanden har vi? Og det skal bare holde op. Men de skal ikke lave mænd om. Det er vores opgave. Min elskere sagde til mig, hvis du gerne vil en god elsker, skal du finde det, der hedder G-punktet. G-punktet er et punkt, kvinder har, hvor hvis du kører frem og tilbage henover, det giver kvinder en følelse af velvære. Jeg har så fundet ud af, at min elskeres G-punkt sad lige på midten af mit dankort. Jeg synes bare, det er meget interessant at prøve at tænke på, de sorte i USA, de har altså ikke haft stemmeret i andet end omkring 40 år. Og til trods for det får de nok nu deres første sorte præsident. I kvinder her i Danmark har altså haft stemmeret i omkring 100 år. Har I præsteret for en kvindelig statsminister? Nej, det har I ikke. Nå, og jeg kan da godt fortælle jer, hvorfor I ikke har fået det. Det er jo fordi, I ikke kan unde nogen kvinder at have den post, fordi I kvinder, I er nogle sygelige, jaluranlagte væsen. Det er jo. Må
Når man ikke kan unde sin bedste veninde og have en kjole, der er pænere end en, så kan man heller ikke unde nogen at blive statsminister. Det er jo helt sikkert. Og det er ikke rigtigt, lige snart det går godt for en kvindelig politiker, så er det jo altid jer kvinder selv, der begynder at fjerne fokus fra det væsentlige. Så sidder jeg jo bare og siger sådan noget, ja ja, det kan godt være, at hende Helle Thorning er meget fornuftig at høre på, men prøv at se, hendes taske passer jo slet ikke sammen med hendes sko. Og så sidder vi andre og tænker, nej, det er sgu da rigtigt, hold da kæft. Det var bare de her piger, som man ved, altså, og det er jo sådan nogle, de vil jo blive ved med at tro, de er lækre, selv når de om 45 år er kampfalleret og ligner sådan nogle Dolly Parton-dukker, så vil de jo bare gå all in på silikonefar, som sådan en form for, jeg ved ikke, skank cyborg eller sådan noget, så vil de bare stadig stå over til endnu et selvfinansieret fotoshoot over for sådan en fotograf, der desperat prøver at sluge det der bræk, han ufrivilligt kaster op i munden, og bare... Så vil hun bare stadig stå med de der nettoposer af silikonepander, der bare har strukket sig så meget i hanken, de bare hænger længere og længere ned. Bare stå, er det sådan nu værd det? Er det sådan nu værd det? Så ja, du sender bare regningen. Kender I ham der Joachim B. Olsen? Som er sådan en krydsning mellem Arnold Schwarzenegger og Peter og Morten. Eddermame og gang i ham, der er. Der er fandme gang i ham. Jeg synes, det er komisk, at man har de største fyre overhovedet. På det mindste areal overhovedet. De kommer bare ind og vejer 800 kilo sådan her i badet, der kan dårligt nok trække vejret, fordi de har muskler helt ud i næsen. Ja, du skal være der på den kvadratmeter. Og hvis du kommer til at lige træde ud foran, så er du ude i bad. Så tager de der kugler der og har kartoffelmel i hele krogeren, og så viser de bare sur røv til hele stadion og sådan her. Og fyrer kanonen af, som om de ikke har fået tømt løgn i 70 år, står de bare og ryster lortet. Hvor langt er det? 22 meter! Jeg går ud i bad. Hey. Det er kraftedme god underholdning, det der. Det er sport!